Ja, værsgo. Sig. Skal I løbe igen? Kom så. Der røg vores uberørte sne. Det giver jeg ikke. Jeg vil kun, når du løber. Åh, du er så lille bitte. Og sige. Hej, Ossie. Kom, skil for. Og lege i stedet for. Nu skal jeg have en piv igen lige om lidt, fordi han ikke må komme op. Jeg slikker lige sneen af dine støvler. Og det du skal lege med det der. Du. Ja, vil du op igen? Vil du op? Ja, dit hængemås. Hold lige sådan. Okay, skal jeg lige tage et lille håndklæde? Den pipper stadig.